navn er Christian den anden, og i dag vil jeg lave et interview, hvor jeg fortæller om mine koner og børn. To af mine mange koner er Kirsten Mandsdatter og Anne-Katrine. Ja. Nu skulle vi måske hilse på mine børn. Ja. Jeg synes, at I skal møde mit første barn. Det er sørøveren Bill, og han er 18 år. Han er måske lidt barn, men det skal I ikke tage af. Jeg er 18 år, og jeg elsker sørøver. Hej Bill! Hej Bill, min gamle ven. Jeg vil nu præsentere mit andet barn. Hun er 15 år, og hun hedder Røvhætte. Ej, altså far, jeg hedder altså Rødhætte, og jeg er 15 år, og kan rigtig godt lide at gå tur ud i skoven. Ej, jeg vil gerne præsentere mit tredje barn. Far, mand, jeg vil have en ny hestevogn nu, altså. Jeg kan simpelthen ikke vente. Hvordan skal jeg sådan komme over til hendes nye havfest? Altså. Ja, jamen, det må vi så finde. Ej, undskyld mig. Hør her. Kamera over på mig. Jeg er 14 år, altså hedder jeg Griselda Mandsdatter. Jeg vil gerne have en ny hest. Far, nu går jeg ud og finder mit nye lykketøj, og så køber du en hestevogn til mig. Ja. Hej. Far! Jeg er det fjerde barn, jeg hedder Carlo. Og du... Far, hvor er I? Jeg er ude og købe hest. For helvede. Jeg skrider jeg da bare. Hej, far. Far, hvor er du henne? Far, har du bare ude og købe en hest? Ja, jeg fik også lige en ny haller lidt nede i køben. Nå, forresten har du fået min kam. Jeg har ledet efter den 2 dage. Karsten. Hvad? Det. Ej, tak far, hvor er du bare sød. Ja. Jeg elsker hatte og hår. Ja. Hej far, jeg fik farvet hår igen, men det gik ikke så godt til dengang. Hvad synes du om den? Der er en ting, jeg godt vil spørge om. Jeg kan ikke huske navnet. Jeg har så mange børn, så jeg kan ikke lige huske dit navn. Hvad er det nu? Far, har du glemt, hvad mit navn er? Ja. Jeg bliver altså ked af det. Det. Sådan er det her med mange børn. Ja, præsenterer mit sidste barn. Hej, Spiderman. Hej, formand. Okay, mit sus. Det er jo sådan her fortalt, det er nogle lidt underlige bånd, og altså, hvor har de det fra? Har du set min sus? Jeg er jo ikke ligefrem underlig vel. Jeg vil min sus. Det var alt for lege? Goodbye.